Hej igen. Vi prøver lige at se på endnu en fællingsreaktion. Og her er skrevet op, hvilke to salte i vandig opløsning det er, der bliver blandet. Og vi kan se her på venstre side, der står Na2S, det er altså natriumsulfid. Og så står her noget jern og noget nitrat. Og der ved jeg, at jeg skal være opmærksom på, at når det er jern, så er der både en jern, der har en ladning på +2, og en, der har en på +3. Så lad os begynde med at finde ud af, hvad det er for 4 ioner, der er her. Og til det der kigger vi jo på skemaet på side 43. Og jeg kan begynde med at se her, der er natrium, og natrium har en ladning på +1. Jeg gør ligesom jeg plejer, jeg har lige lidt klæde hernede under, så jeg skriver, at jeg har natriumioner, som hedder +1. Antallet, det er lige meget endnu. Det kommer til sidst, når vi afstemmer. Så sidder den sammen med sulfid, og det er jo en negativ ladet ion, og den kan jeg se, den står her i skemaet, og der er en ladning på 2-. Så det er de 2 ioner, der er til stede i en vandig opløsning af natriumsulfid. Så er der den her over med jern og nitrat. Jeg kan begynde med at kigge på nitraten, og den står jo her øverst blandt de negative ioner, og den hedder NO3-1. Så den skriver jeg lige her. Og når jeg nu ved, at hele den her NO3, den har -1 i ladning, og den er hegnet ind af en parentes, og så står der er 3 af alt det, der er inde i parentesen, så vil det sige, så er der jo altså også 3 negative ladninger. Så her er en af 3 negative ladninger. De skal ophæves af 3 positive ladninger, og da der kun er en jernion her, ja, så må det være den, der besidder de 3 positive ladninger. Så det er altså jern 3, vi har her. Så altså jern med en ladning på +3. Så nu har vi fundet ud af, hvilke 4 ioner det er, der er i den vandige opløsning. Så er spørgsmålet jo, om hvis de ligesom bytter ioner, om der så kommer en kombination frem, der er tungt opløselig. Og vi ved jo altså, at natrium sammen med sulfid, den er let opløselig. Jern sammen med nitrat, den er også let opløselig. Så vi kan prøve at bytte dem om, så vi kan sige, hvad med natrium sammen med nitrat? Det kan vi kigge i skemaet og sige natrium her, og ned til nitrat, den er let opløselig. Og det er også begge 2 ioner, nogle der indgår i dem, hvor der aldrig er undtagelser. Altså natrium, kalium, nitrat og ammoniumion, de 4 er altid let opløselige. Så hvis vi lige skriver dem her sammen, jeg kan lige gøre dem røde og sige dem der, og dem der, de kan altså ikke danne bundfald. Men vi kan jo godt lige skrive dem op i skemaet, hvis vi skal op og stå alligevel i vores afstemte reaktionsskema. Og når den hedder +1, og den hedder -1, så passer de her altså sammen i forholdet 1:1. Så jeg kan skrive dem heroppe. Det er altså natrium, nitrat, og de var let opløselige, hvis de får et aqua bagefter sig. Så må vi se på de 2 andre ioner, altså på sulfidionen og jern-3-ionen sammen. Så vi går over igen til tabellen her og siger, her står jern 3, og så går vi ned til, vi støder på sulfid, det er den næst nederste her, og der står, den er tungt opløselig. Så den kombination, den vil altså lave bundfald. Vi kan lige prøve at skrive reaktionen op her, hvordan de 2 ioner sætter sig sammen, så man lige kan finde ud af, hvordan formlen er. For vi ved jo, at hvis vi skal lave jern-3-sulfid, så skal der være lige mange plusser og minuser inde i selve saltet. Og jern har jo 3 plusser, og sulfid har 2 minuser. Og fællesnævneren for dem, det er 6. Så det vil altså sige, at der skal sidde 2 jern-3-ioner og 3 sulfidioner for at lave jern-3-sulfid. Så saltet kommer til at hedde Fe2S3. Det kan vi skrive op i ligningen. Det er altså det salt, der danner bundfald Fe2S3, og vi skriver solid bagefter. Nu har vi sikret os, at alle 4 salte her, de står med de korrekte formler. Det vil altså sige, at de små hængende tal, de er i orden nu. Nu kan vi sætte store tal hen foran selve formlerne, altså det vi kalder koefficienterne. Dem kan vi sætte på for at få der til at være lige mange af alle ionerne på hver side. Og når man så gør det, så er det altid smart at begynde med en ion, der er mange af. Det er ligegyldigt om det er på venstre side eller højre side. Og jeg kan se her, der står jo sulfidionen, og dem er der 3 af herovre på højre side. Hvis der er 3 sulfid på højre side, så skal der også være 3 sulfid herovre på venstre side. Men vi kan se, her er jo kun en sulfidion.
Så hvis vi vil ændre det, så skal vi skrive et tretal foran. Et tal, der står henne foran formlen, det gælder for alt, der står bagved. Så det her så skal læses nu, så der er 3 sulfidioner. Men det tretal gælder også for natrium. I forvejen var der 2 natrium her, og nu har vi ganget med 3, så nu er her i alt 6 natriumioner. Så går vi tilbage over til højre side og siger, hvor mange natriumioner er der her? Ja, når der ikke står noget henne foran, så er der jo kun 1. Vi vil gerne have, at der skal være 6, så vi sætter et 6-tal foran her. Det 6-tal, det kommer også til at gælde for nitrationen. Så nu er her altså også 6 nitrationer. Så går jeg tilbage igen over på venstre side og siger, hvor mange nitrationer er der her? Ja, nitrationen er her, det er også NO3, har en eller anden parentes, og der står, der er 3 af dem. Men jeg skal jo have 6, ligesom der er over på højre side. Og hvis jeg skal få 3 til at blive til 6, så skal jeg gange med 2. Nu er nitrat ganget med 2, men da jern jo også står bag ved totallet, så er der også 2 jernioner nu her. Så nu går jeg lige tilbage over til højre side og siger, at jern står her, men der er jo et lille hængende total bagefter, så det betyder, at her er 2 af jernionerne. Så der var 2, og her var 2. Og nu har jeg været alle ionerne igennem. Nu er der lige mange af alle på hver side, så nu er fældningsreaktionen afstemt.